Så rigtig godt. Vi stod op for 5 minutter siden, så vi er ikke godt rigtig vågne nu. Det skulle blæse lidt op her formiddagen. Det er stort set havblik. Der er måske 3 km vind nu, 4 km. Men den er lidt anderledes i retningen, end som de meldte i går. Den er mere syd, men det tror jeg ikke, vi kommer til at mærke ret meget. Stille og roligt, vi har god tid. Men her har været stille og roligt i nat. Her har ikke været så mange mennesker der. Jeg er bare sulten, Massi. Og jeg skal have kaffe. Det skal jeg. Hvad siger du, Bassi? Er du fresh? Er du fresh? Huh? High five. High five. High five. Har du fået lidt at spise? Hvad? Har du spist din mad? Han har været ekstremt dårlig til at spise den her tur. Jeg tror ikke engang, han har spist halvdelen af det mad, han plejer at spise. Men det var lidt sjovt med det der tarpe i går aftes. Det var super godt. Jeg var rigtig godt tilfreds med det her setup. Nu skal vi når jo nogle ture endnu, inden vi skal derover, så får jeg lige prøve at træne det lidt. Jeg lige pludselig så vendte vinden en lille smule. Jeg ved ikke, hvad der skete. Jeg kunne slet ikke sidde inde under trappen. Jeg fik bare røg i hovedet konstante. Men hold da op, det er flot her. Altså, det er det altså. Det er et flot sted. Der er, jeg vil sige, på lejre pladsmuligheder her, det er en top 5, det er, vil jeg ikke sige, det er. Fordi jeg har set bedre steder, også mere private, altså mere rolige steder. Men muligheden for forskellige typer lejre her med hængekøjer, telt og ja, det er jo det. Eller bare ligge ude, fordi der er fri teltning i området. Men nu gælder det egentlig bare om at få noget morgenmad og få pakket ned. Og så kommer lidt dagen af, inden det blæser for meget op. Jeg vil faktisk meget gerne ind i fjorden der, inden det begynder at blæse op. See you later on the boat. You can see here we have camp here and our trip back to car. The car is out here and in here. And the wind now is south and coming here. So we have a little wind from behind, but when we are coming in here, we are protected. So that is what I want.
håber, I kan se, hvad der er under vandet her. Det er så flot. Det er ligesom en skov, der står bare inde under her. Lavvandet her, det ved jeg. Så ved jeg, at der er en halv meter vand. Kan vi klare det? Så lidt ud af alligevel.
bliver ligesom suget ind til sådan en strand der. Lige tæt nok på. Men det er så fedt med den her båd her, man kan jo sejle på så lav vand. Så havde det været stormvejr eller mere kraftig vind, så kunne man bare have ligget lidt tæt på land hele vejen. Selvfølgelig er der lavt nogle steder. Så længe du er omkring 1 meter vand, ikke?
er fart over feltet her. The tour is over. Hope you have enjoyed the surroundings a little bit. And thank you for your participation. See you on the next one.